Den handler om jeres sprog. I siger fuck og lort og shit, og det gider vi altså ikke, så nu skal I lære at tale ordentligt. God aften, Torben. Velkommen til skole-hjem-samtale. Ja. Værsgo til plads. Har du tænkt dig at få kaffe? Ja, giv mig så en. Kom, nu skal I nu lidt hurtigere. Sikkert og easy. Det var utroligt så lang tid, det kan være om det der. Ja, men jamen, vi er her jo for at snakke om Morten. Og fordi at jeg også har hævet til samtale i dag, det er fordi vi synes Morten har fået en meget aggressiv og hidsig adfærd, både for skolens elever og for mine kollegaer. Og der vil vi selvfølgelig snakke om, så jeg har fået nogle henvendelser om, at der er blevet sparket og slået og råbt og skreget af andre. Og det påvirker selvfølgelig også de andre børn, også med skolen, det skolelige arbejde. Jamen, hvad er det for nogle hændelser? Må jeg høre det? Altså, hvad handler det om det her? Jamen altså, Morten han kan godt være en tand for aggressiv, altså man skal næsten ikke sige noget til Morten uden, så kan han blive... Nej, det tror jeg ikke. Nej, det er ikke Morten. Nej, det tror jeg det er ikke Nej. Noget, I har derhjemmefra, eller det kunne være... Hvad? Hjemmefra? Jamen det kunne da godt være, hvis... Nej, for helvede, det har vi sgu ikke noget af hjemmefra. Nej. Hvad fanden bilder du dig ind? Du kan ikke sidde og sige, at det er noget hjemmefra. Det er ikke noget, du kunne tænke dig at tage op med ham derhjemme, fordi det er et problem. Jamen, jeg har ikke noget problem derhjemme. Ej, hvad fanden er det her for noget? Det gider jeg sgu ikke være med til. Du skal til at tage det lidt roligt. Nej, det gider jeg ikke, den fucking møgkælling. Vil du godt det gider jeg ikke tage det høre på. roligt? Nej, jeg gider sgu ikke. Hold kæft, en idiot. Det her, det går jeg videre med. Der flyt dig for helvede, din snatsko. Slap dog af! Helvede, mand. Hallo? Hvad fanden vil du derinde, mand? Du skulle da ikke bare køre ud foran mig. Jeg kunne køre lige i det der, mand. Du skulle aldrig have haft kørekort, mand. Jamen, du kan ikke sidde og tale pænt. Men du må altså have en god dag, ikke? For jeg har lidt travlt. Farveler. Ej, Julie. Du kan bare ikke tage det seriøst. Ej, det er simpelthen ikke det, der er grine lige nu. Hallo. Jeg har du da filmet. Flyt dig for helvede i klasserum. Ej. Hvad laver den kælling? Ej, pas på. Ej, Så stopper du derfra. Ja. Og så filmer du derfra. Nikolaj, vil du ikke lade med at rykke bilen, for den skal blive stående, sådan som den stod? Nu vil vi synge en lille sang om jer. Den handler om jeres sprog. I siger fuck og lort og shit, og det gider vi altså ikke, så nu skal I lære at tale ordentligt. Tale ordentligt. Tale ordentligt. Nu skal I lære at tale ordentligt.